Jamen, velkommen til julemarkedet i Nyhavn, eller Weihnachtsmarkt, som det hedder, fordi det er faktisk en tysk tradition, som lyser op nede i Tyskland om vinteren. Og til jul, så er der julelys, og der er glaserede æbler, og der er glühwein, som det hedder. Vi kalder det jo gløgg. Når vi synger glade jul, dejlige jul, jamen jeg er ked af det. Det er en tysk salme. Stille Nacht, Heilige Nacht. Den har vi også importeret. Og når vi åbner vinduerne ind til vores elskede julekalender, jamen altså, det er en tysk julekalender. Det er den første ting, vi importerede fra Tyskland efter 2. verdenskrig. Det var Familiejournalen, der kom med den. Så den er også tysk. Julen i Sverige, den starter først rigtigt den 9. december. Fordi der lægger man lutfisk i blød. Og det har man altså gjort i 500 år, så den er god. Den 13. december, det er jo Lucia-dag, og der kommer Lucia-bruden med en krans af tyttebærkviste, og hun er lysets helgen. Juleaftens morgen, så bliver der sat gran op ved dørstolperne og foran indgangen, og man sætter ned ud til fuglene, og til frokost, så er der sildebord, og så kommer juleskænken ind. Efter juletræet med dansen og gaverne og sangen, så er der julemiddag med lutfisk og med julegrød. Og svenskerne, de nøjes altså ikke med én mandel i grøden. Nej, der er en bittermandel til den, der bliver ugift. Der er en sød mandel til den, der bliver gift. Så er der en ring til den, der bliver forlovet. Og så er der faktisk også en tiøre, og den, der får den, han bliver rig. Hvis du ser en julestjerne i vinduet, så er der en ret god chance for, at du er i Norge, for det er de altså rigtig glade for oppe i Norge. Ellers så fejrer de altså jul nogenlunde ligesom os. De spiser pepperkaker og smuldringe og laver pepperkakehus, og de drikker gløgg og juleøl. Og nogle de lægger også kranse og sætter lys ud på deres kæres grave til jul. Julemiddagen i Norge, ja, den står på ribbensteg, måske endda fåreribbe. Og når de har sunget, så bliver der delt gaver ud, og børnene de får at vide, at det er nissen, der er kommet med dem. Og nisser, dem er der altså mange af op i Norge, og i gamle dage, der blev han kaldt for Garvord, og det betyder gårdens beskytter. I dagene mellem jul og nytår, der går børnene i Norge julebuk. De klæder sig ud som nisser, og så går de rundt og banker på og synger for julegodter. Og den 6. januar, der er det 13 helger. Det er Hellig Tre Kongers aften, og der bliver juletræet tændt for sidste gang. Men mange, de lader altså juletræet stå langt ind i februar. Så hvis man er glad for jul, så tag til Norge.